Velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget Rivals med en ny ven, der hedder Peter. Han har selv en YouTube-kanal, men det skal vi ikke snakke om lige nu. Men skal vi bare komme i gang? Jeg banner sniper. Ban knife, du skal ban knife. Ja, der er allerede en, der har bandet knife. Hvad skal jeg bande? Men det kommer til at gå godt. Bare ban et eller andet. Jeg håber det, i hvert fald det kommer til at gå ret godt. Du nåede den nok ikke. Okay, baby, det skal gå godt det her. Altså, jeg har taget noget godt loot. Jeg er kogt. Jamen, han er jo pro. Baby spiller med en eller anden controller. PlayStation eller Xbox spiller. Okay, hjernedød den her. Jeg har heller ikke spillet det i lang tid. Det er hjernedød. Men baby, hvis jeg spillede på Shay, du ved, PlayStation, så ved du godt, hvor god jeg vil være. Ja. Jeg er død. Hvis nogen der gør noget, så kommer de. Jeg er død. Han kan ikke have så mange skud. De kan ikke have så mange skud på en gun, og vi kan have så mange. Baby, nu tager jeg RPG. Du ved, hvor jeg er med RP. Ramt. Du er helt dobbeltjump. Det er ikke altid, du kan det. Nej, what? Han hacker jo. Jeg er død. Da. Oh. Nå, fedt. Åh. Hans mate er det. Sygt. Ja, han er død af lava. Død af lava. Død, kom nu lidt. Vi laver comeback. Nå, du har jump pad, det er rigtigt. Hvordan har du fået den? Jeg fandt den. Nå, de er ret svære. Er vi enige? Er vi enige? Den der på dogs. Den der på dogs, den er ordentlig svær ved jump pad sharpen. Bag dig. Ja. Bag dig. Det er sådan der. Ja. Han er bag dig. Og hvis du bare falder ned i lavaen, så er du død. Nej. Okay, men de er også gode dernede. Det er fint nok. De er ordentligt snydet. Jeg vil sige, de nærmest hacker de her. De kan ikke have så mange skud på en gun. Ja, der er også en her for mig. Jeg er kogt. Nej, hvor er jeg god. Nej, hvor er jeg dårlig. Nej, hvor er jeg god. Nej, hvor er jeg mærkelig. Nej, jeg er kogt. Get out. What? Den. Reddet. Der er kun gået 4 minutter og 30 sekunder. Okay. Kan jeg få et bedre af? Nej, jeg er død. Ej, lad lige være med at gå efter mig. Men nu var jeg jo, han er ikke død. De kan ikke. De hackers, de der. Ja, jeg hack lidt mere.
Ja. B, prøv at trykke F9. Jo, det gør F9. Altså ikke på samme tid, men bare den der knap, der hedder F9. Der sker ikke noget. Må du se, hvad der sker på min? Nå, lige meget. Patatin tralalero tralala. Patatin tralalero tralala. Cappuccino assassino liri. Vi bænder, ja, sådan der. B, jeg bænder sniper. Sniper. Jeg bandede lidt til. Nej, hvem var det, der bandede RPG? Nej. Nu har jeg jo ikke engang så godt loot. Jeg går ud her. Okay? Nej, shit, jeg faldt ud. Jeg er undskyldt. Det er du det. B, de leger med dig, B. Jeg spørger dig lege med mig. Om jeg er ordentligt skæv. B, jeg går herud, du går sådan cirka der. Jeg skal til der. Nej, bare gør det. Nej, ikke der, B. Du skal ikke komme herfra. Nå, men det er lige meget. Det er på det der ting, den er. Ramt. Ui, der ramte hårdt ham her. Ramt 40, ramt død assist. Han kommer. Han leger med mig, han er 29 år eller sådan. Han var ikke 29 liv. Han var sådan noget 70. Nej, fordi jeg ramte ham. Og så var han sådan noget. Han var nummer 80 liv, B. Jo, han var. Så er der et eller andet. Han er her. Er du allerede død? Jeg er også lidt død nu. Jamen, jeg har ikke godt for at både det og så. Det er sådan en shotgun, men det er skrevet med en bil. For shit. De har jo spændet RPG. Jeg havde vundet, hvis jeg ikke havde vundet. Jeg har ramt meget. Jeg har ramt ham for meget. Han er 90 HP. Mindre, nej. Og så har jeg en katana. B, hvordan dør du hele tiden? Ja, det er ikke den hacker. Hvordan er det sådan der? Det er ikke. Nej, det var der ikke er så god. Jeg var ærlig, B. Jeg var ærlig. Undskyld, hvis... Vi har tabt den her 5-0. Og måske 5-1. Nu bliver den alligevel 5-0. Bader, baby, bader! Bader! Det var lige bader! Han var lige bader, og du går forbi ham. Jeg ved ikke, hvordan jeg kom lige noget. Om det er jo mest bevæget, det der ikke bare jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, det er
No. Oj. Ej, bliver du dogs igen? Big Ben RPG. Det gør jeg da ikke, jeg finder med det. Jeg kommer til at bande shotgun. Nej. Lige meget, lad os bare se, hvordan du er uden shotgun. Nej, de har den der syge ting. Og de er gode, det er piger B, og de er gode. Nej, men hun bruger sig autoshot B. En af pigerne bruger sig autoshot. Nej, hun backstabbede mig. Ja. Jeg skal spise. B, skal du? Ja. Prøv bare at tage den sukker. Her, bagfra dig! Kan du ikke høre det? Nej, men jeg skal spise. Ses. Det var mig, der skal clutche alene, på grund af han ikke kan. Jeg skal tage clutch. Du kan ikke backstab mig igen. Det kommer sgu. Nej, så er jeg. Nå, men altså. Jeg kan. Det var jo spil. Nå. Nej! Help! Hvordan? Hun kigger. Altså. For endelig. Det der Ultimate, jeg carrier mit eget team. Det der Ultimate RPG, men RPG, den er bare pro. Der er sådan noget pros på. Allerede ramt et vindue. Nej, du kan ikke ramme. Du er for skæv til at kunne ramme. Kunne de begge to dække os, mand? Jeg lader en vent og se. De er også ordentligt heldige. Jeg reporter. Nu prøver jeg bare at skabe nogle venner i ikke Grow Garden, Imagine at spille Grow Garden. Still Brain Rush. Forstår I? Nå, der. Jeg kan lige vise jer mine ting.
Jeg har ikke så gode ting hernede. Heroppe har jeg kun én ting. Heroppe har jeg 4 ting. Nej, den her var der super interessant at få. Nu prøver jeg lige. Prøv at se, kan jeg nu. Hvad så, dreng? Altså, Prøv lige at komme ind i Steel Brain, og jeg har fundet. du ved ikke, hvad jeg har fået. Du ved godt, hvis du kun crafter secret i den der witch. Jeg fik den for 2%. Hvad for en? Den der Los Mobilitos? Ja. Ja, det gjorde jeg også. Det var meget. Men prøv lige at join mig i Steel Brain Rush. Du har ikke sat til det. Jo, jeg har. Jo, Luke, det har jeg. Joiner I? Jeg har valgt op. Joiner I, drenge? Nej, det er lidt fagner. Nå, okay. Dem her kunne jeg ikke. Lad mig se, mit næste offer må være Gorm. Hvis nogen tager den. Okay, nu logger vi. Lad os simpelthen tage den. Kom nu. Prøv bare at skamme folk. Nej, ikke Gorm. Ikke Gorm. Se. Jonathan. Nå, jeg kommer alligevel til at se folk om en uge. Så. Og så kurser med. Hallo? Vil du spille? Ja. Okay, bare kom ind i... Jeg har lige fået en private. I Silver Roth. Må jeg gerne få nogle af dine ting, please? Jeg er lidt dårlig. Du må godt teste det. Nej, lad mig lige få en ting. Kom ind i min private, jeg scammer ikke. Hvorfor ikke? Du ved, jeg ikke scammer. Jeg har dig engang. Nej, hvorfor ikke? Jo, du har. Wake on. Damn. Hvordan ser du ud? Det er bare mig, der har sådan noget pænt hår og en hat, forstår du? Og sådan noget mærkeligt tøj. Ja. Er der underscore i dit navn? Ja. Hedder du ikke Saki AK? AK underscore Zaki. AK, no. AK underscore Saki. Og sådan, jeg har stemt dig. Ja. Lad mig lige få nogle af dine ting, please. Jeg må lige se, hvad jeg har. Jo, fordi Jonathan, jeg er i gang med at filme YouTube lige nu. Og så prøver jeg bare at få nogle af mine... Jeg prøver bare at skabe nogen, men det kommer nok ikke til at være dig. Jeg går lige ind i min private server og ser, hvad. Okay, jeg går bare ind i min egen. Så bare join mig med det her. Bro! Hvad? Jeg ved godt, jeg har en golden diktator. Der er jeg også. Altså det er pigeversionen. Nå, på den må jeg se. Ja, så. Nej, what? Ja, prøv at se, Jonathan. Prøv at kigge helt øverst. Jeg kan jo ikke komme ind. Nej, men du skal heller ikke ind. Kan du se, hvad jeg har craftet? Vent, jeg skal lige have en gravity. Jeg er bare klar til at leave, hvis du skulle gøre et eller andet. Du er tilbage til det? Ja, bare luk din base. Det er ikke Lost Mobile. Damn, den giver meget.
Og der var kun 20% chance for at få den. Ja, Lad mig lige få din peach glidere, jeg trader for den. hvad? Eller, Extinct. Kan du høre noget sindssygt? Hvad? Du ved godt, at nogle gange, ikke, så kan de bruge, altså professionelt godt joine en nybegynderserver, hvis deres ven er derinde, ikke? Ja. Men så var det så, at der var en pro, der joinede vores server, ikke? Nej, jeres, Daily. Eller nej, jeg havde lavet en ny account, ikke? Og så var det så, at der var en pro, der joinede, ikke? Og så gav jeg en diamond, har der lavet sig, der med 2 mutation, som man ikke kan få længere. Hvor er den henne? Nå, jeg har den ikke på den her account. Nej, det er rigtigt. Men jeg kan godt prøve at join ind på den der. Lad mig lige, jeg trader min Los Mobilitos for den. Nej, vent, jeg går lige. Og du må ikke stjæle fra mig, okay? Ja. Jeg vil gerne trade, hvis du... Prøv at kigge her, Nå. Mutation. Det er stadig. Og hvor kigge her har jeg bare lige... Ja. Det er mine eneste 2 brain notes, så det her account. Nej, Jonathan, jeg skal lige scamme min ven. Jeg skal lige scamme. 1, 2, 6. Hey Siri, call Hugo Sindlinge. Det kan jeg hjælpe med. Eller for sjov. Hey Siri, ring til Hugo. Ringer til Hugos regellinje. Hey Siri, ring til Village. Ringer til Vilas. Bro. Ej, nu prøver jeg bare noget nyt. Lad os se. Ej, nu spiller vi bare noget Don't Wake the Brain Rot. Så går jeg heller ikke. Nej. Nå, bro.